for løsningsformen til en anlægsmaskine. Så, når vi har en anlægsmaskine, så er det en lime på formen AX i anlægs B plus C er lige med 0. Og vi har den betingelse, at det her A, det skal være forskelligt for 0. Så vi skal altså komme frem til, hvad er det, hvordan finder vi løsningerne til det her, til den her anlægsmaskine. Så vi starter med at få en god idé. Den her gode idé, det går ud på, at vi ganger med 4a på begge sider af lighedstegnet, det vil sige alle led. Så der står altså 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4ac er lige med. Så får vi en anden idé, og det er, at vi lægger b til på begge sider af lighedstegnet. Så vi har altså bi, så jeg bi på min bi igen. 4a i tjerne plus 4a i x plus 4a i c plus b i tjerne er lige med b i tjerne. Så lægger altså b i tjerne til på venstre side og b i tjerne til på højre side. Denne her størrelse trækker vi nu fra på begge sider af lighedstegnet. Det vil sige, at de resterende led her bliver stående, så trækker vi fra, så på højre side får vi altså b i anden minus de her 4ac. Så det skriver jeg lige. Samtidig. Nu ser vi lige på det her. Det er jo det, som vi har defineret tidligere, så vores diskriminant, vores d. Så vi sætter altså d til at være de her b i anden minus 4ac. Så i stedet for at skrive b i anden minus 4ac, kan vi altså nu skrive d. Så jeg skriver det lige op igen. Det havde også været okay, bare med lige skrive det samme. Man ikke bliver skrive det hele hver gang. Nå. Nu skal vi lige kigge på den her venstre side. Fordi denne her venstre side, der ligner det lidt, at vi kunne bruge den første kvadratsætning. Den første kvadratsætning gjorde, hvis vi sagde, at vi har to tal, eller kvadratet med to tal sum, så vi får det ene tal i anden, det kunne fx være denne her, det andet tal i anden, det kunne måske godt ligne noget af det her, og så et dobbelt produkt. Så hvis vi siger, hvad skal vi sætte i anden for at få 4 a i anden x i anden? Det er 2 a x. Hvad skal vi sætte i anden for at få b i anden? Det er b. Så vi skulle altså så have 2 a x plus b i anden. Hvis vi så prøver at tjekke, hvis vi så har 2 a x i anden, så får vi netop 4 i anden. 4 a i anden x i anden. B i anden, den har vi der. Og hvis det er op i en produkt, så får vi så 2 gange 2, det er 4 gange a gange x gange b. Og det svarer til det, der står der. Så er det bare en skole. Det skulle så være en lille del. Så tager vi en kvadratrod på begge sider af lighedstegnet. Så kvadratroden æder i enden. Og vi får et plus minus kvadratrod af d. Fordi hvis det her, den her værdi er negativt, opløfter i anden, så får vi positiv d, hvis den er positiv, opløfter i anden, får vi positiv d. Så vi har altså to løsninger, både den positive og den negative kvadratrod. Så er vi lige ved at være der. Vi skal isolere vores x, så vi kunne starte med at trække b frem på begge sider af lighedstegnet. Så er minus b plus minus kvadratrod af. Så skal vi af med de her 2a, så vi dividerer med 2a på begge sider af lighedstegnet. Så har vi løsningsformen på den her anlægsmaskine. Så er det, vi lige kan prøve at se på størrelsen af d. Fordi hvis d er større end 0, så har vi to løsninger. Vi har den løsning, hvor vi siger plus kvadratet af d. Vi tager den løsning, hvor vi siger minus kvadratet af d. Så vi har to løsninger. Og ja, det var altså de her minus b plus minus kvadratet af d. Det hedder med to.
hvis diskriminanten her, den er lige med 0, jamen så har vi plus kvadratet 0 minus kvadratet 0, det vil sige, at vi kan lægge 0 til, vi kan tage 0 fra. Det vil være den samme løsning, så der er altså kun én løsning. Og den løsning, der forsvinder det her kvadratet d, så løsningen vil altså være minus d over 2a. Hvis d er mindre end 0, jamen så skal vi til at tage kvadraterne af et negativt tal, og det kan vi ikke så godt lide. Det må vi ikke rigtigt. Vi kan ikke tage kvadraterne af et negativt tal, det vil sige, så der er ingen løsning. Så må man bare sige, så var der altså ikke nogen løsning til den her. Så der er en lille sidste ting. Vi har sagt, at a skulle være forskellig for 0. Når man ser på det, hvorfor skal a være forskellig for 0 igennem her? For eksempel hernede til sidst, så dividerer vi med a, og det er ikke så godt at dividere med 0. Så vi må ikke dividere med 0, så derfor så må a altså være forskellig for 0, for at vi kan lave det sidste step her fra næste sidste.